Jong wel. Ja, maar nog eens na het hangen. Ja, maar je hebt geleerd vragen niet in de achterin te stijgen. Nou, slink. Nou. Ingenting. Ja, dat kan niet zeggen. Ah, ingenting. Reek. Een raar reek te krijgen. Ja. Ik doe nog arbeid. Ik doe nog arbeid? Ja. Oh, heel die eisen. Zeg voor mij. Doe dat niet aan mij? Ja. We mangelen gelijk te noemen. We mangelen gelijk. Ja, ja, doe. Oké, ik vind het niet. Jeg mangler 8. Wow. Det er 2. Ja. Ja, så kan der 2 nye. Jeg ved ikke hvorfor de er kommet hos dig. En heks og sådan en med blomsterne på hovedet. Ja, bladerne. De kom nu. Når vi står sådan her, så gider jeg altså ikke at bruge alt muligt for at fange andet end røde bold. Kommer også lige en Batmobil samtidig. En Batmobil? Ja. Nå, en flagermus. Der dukker ikke så meget op på radaren. Nej, det gør der godt nok ikke. Det er fint nok. Så får vi stået her i stedet for at samle noget. Ja. Jeg er bare ikke god til de her. Ja, jeg har en elektropokke, den der. Uh-huh.